Nu skal det handle lidt om autocamper, og jeg står her med Peter Borup fra PB Autocamper. Og Peter, hvad er det for en autocamper, vi står ved? Den, vi har her, det er en Carrado, bygget på en Fiat, bygget på lavrem CC, 130 hestes motor, bred aksel, billig i brændstofforbrug, den går 13,5 km på literen. Peter, nu ved jeg jo, at der er mange typer af autocamper og mange former. Det her, vi står bagved her, hvad er det for en type? I øjeblikket er de delintegreret. Det er jo nok de mest populære biler. Også prisniveauet ligger rigtigt på en delintegreret bil. Cirka 600.000 for sådan en bil som den her med et rimelig godt udstyrsniveau. Den har hævet sænkeseng. Den har stor køleskab, separat fryser. Den har enkelt senge. Der er 6 sovepladser. 4 sædepladser under kørsel. Så det er en god bil, som begynder bil. Og når man nu snakker du om, der var sådan en 130 hestes motor i, som går rimelig langt på din. Er det nok til sådan en? Ja, det er tilstrækkeligt den størrelse bil. Og man går ikke op i større motor i dag? Det kan du gøre, hvis du vil have med automatgear, så går man op i 148 heste, men det er bestemt ikke nødvendigt. Hvis man nu godt kunne tænke sig at købe sådan en autocamper, men alligevel er en lille smule usikker, er det så en god idé at leje sådan en først? Så kan man leje en bil i sommerferien, eller en uge uden for ferien, også i lavsæsonen. Det bestemmer man selv, hvornår man vil leje en jo. Men vi krediterer prisen, lejeprisen, hvis folk de ønsker at købe en bil inden for 30 dage efter. Så det vil sige, at hvis man er i tvivl, så er det bare om at komme ud og prøve at køre i den? Ja, det kommer med at komme ud og prøve, og det koster ingenting, hvis man vil købe.